Det føles næsten som om, der er gået en hel evighed. Året var 2019, da de her maskiner sidste gang var ude og få noget frisk luft. Det blev nemlig til 2020, og så kom der corona. Det gjorde selvfølgelig, at alverdens events, festivaler og alt muligt andet blev aflyst. En af de store ting, der også måtte aflyses, det var jo Græsted Veterantræf. Men der er blevet knoklet, hamret og banket og gjort ved, og eventpladsen er i fuld gang med at blive sat op. Vi kørte forbi forleden dag og fik en snak med Jørgen og Pernille, som i den grad bærer Græsted Veterantræf på deres skuldre. Jørgen og Pernille, jeg var lige ved at sige, så sidder vi her igen. Langt om længe. Sidste gang, der var Veterantræf, det var jo i 2019. Nu er det jo så endelig blevet 2022, og vi kan få lov til at komme til Veterantræf. Hvordan har det været lige at skulle sparke støvet af støvlerne og så komme i gang igen? Det har jo været en meget anderledes oplevelse, fordi vi ligesom nu tænker, hold da op, det er 3 år siden, vi har holdt træf sidst, så nogle af de gamle ting har jo virkelig skulle støves af. Det skal jo ikke siges, at vi har ligget stille i mellemtiden, men vi har brugt rigtig meget krudt og energi på at finde på nye ting og sager, og finde på nye maskiner og hvad vi kan finde her og udstille, og nye rekvisitter til at stille op over hele pladsen, så vi ligesom kan højne det, der er vores passion i at holde veterantræf. Vi elsker jo at værne om de gamle motorer og mekanik, og selvfølgelig er der mange andre ting ind over os. Jeg synes jo specielt, at det har været en rigtig fed proces med vores frivillige, som bare knokler igennem, og det skal siges her op til, har vi jo sådan gået lidt, hvornår er det, vi skal i gang, men det har vi jo faktisk været længe, men den store proces, den kommer nu, og glæden og spændingen, den venter derude. Det ser vi frem til, så vi skulle gerne få et rigtig fint træf igen i 2022. Jamen, fordi nu her, hvor vi sidder her, det er jo ikke nogen hemmelighed, det her, det er jo en lille uge før, at startskuddet det lyder. Og der tænker jeg også lige på dig, Pernille, fordi du er jo, kan jeg jo høre jo, vi har lige været en tur rundt på gården her, og du er tovholderen, der stort set bare ved alt. Også hvor det er, at den klare tape, den ligger over i skuffe nummer 3. Hvordan er det for dig også at være i gang igen her? Jamen, altså prøv at høre, det har jo været noget, vi har ventet på i rigtig lang tid. Og i dybest set, så bliver man sgu lidt rørt nu, vi skal i gang igen. Og det, som der egentlig også gør, at man bliver sådan lidt rørt, det handler både om at se alle de her frivillige, der bare arbejder. De starter faktisk klokken 9 om morgenen med at spise morgenmad, og det har vi gjort den sidste uge. I går begyndte træfkoordinatoren og pladsmanden at trække deres campingvogn op, fordi nu skal vi til at bo heroppe. Så man bliver faktisk rørt over alle de her frivillige, der kommer, og jeg glæder mig helt vildt. Det har været en lang venteproces, det har været en svær proces, hvor man er gået sådan lidt frem og lidt tilbage, alt efter hvad blev der meldt ud rent politisk i forhold til den her corona. Og i virkeligheden også hvert år at sidde og tænke, hvad er det for nogle tiltag, der så skal være i år på det her corona, som vi jo også har skulle forberede, og så i virkeligheden bare lægge et valg igen, fordi det så blev aflyst. Så vi glæder os. Det er jo for nogen en livsstil, det ved jeg, træfkoordinatoren, det er en livsstil at være i det her træf. Så egentlig er det også bare fedt at få lov til at komme i gang igen, og at den her logistik, der skal køre. Fordi uden fis, så er det altså et stort setup. Altså vi har sindssygt mange grupper, der kører, og det kan godt være, at vi kalder dem selvkørende. Men det betyder jo i al sin enkelhed også, at vi har nogle pladsmænd, der skal ned og bygge en plads op. Der skal sættes hegn, der skal lige om lidt komme vognen ind på pladsen, de sidste vogne. Der skal bygge stødstrøm. Så det er et stort setup. Altså uden fis, så er det jo et stort event. Det tror jeg faktisk godt, skal jeg tillade mig at sige. Kan jeg ikke? Jo, helt sikkert. Ja. Det vil jeg som journalist til mig så sige, ja, det kan du godt. Ja, og egentlig ikke en tanke, jeg sådan har gået tænkt før. Der har vi jo bare været i det, og synes, det var fantastisk. Men når sådan står nu og kigger, og den der refleksion, så tænker jeg, hold op, det er jo stort. Ja. Ja. Man kan jo tænke på, at her under coronaen var der jo forskellige ting rundt om i landet, uden jeg lige kan nævne nogen sådan lige her på stående fod. Men så fik dødstødet der undervejs, og ikke kommet op igen. Hvorimod, altså veterantræffet, det er her jo stadigvæk. Ja. Hvor gamle er veterantræffet egentlig? Altså, hvornår er det sådan startet? Kan I huske det? Første træf var i 95, så vidt jeg husker. Der var jeg ikke selv
med i processen, men er tid senere trådt til jo at komme dybt ind under det hele. Der har været et par år, eller et enkelt år, hvor der ikke blev holdt træf, men ellers har det jo været en årlig tilbagevendende begivenhed. Nu har vi så ligget stille i 2 år på grund af coronaen, så nu giver vi en gas igen. Det må så være det 27. år. Jeg håber ikke, jeg har skuffet min gamle regnelærer. Altså, hvis man regner ud, hvor mange der er afholdt, så bliver det snart 25 års jubilæum. Til næste år. Ja. Ja. Det er 25. træf. 25. træf, ja. Men hvad hedder det nu? Er det de fleste mennesker tænker også bare nu her, jamen, hvad laver man egentlig så, når der ikke er træf? Fordi nu også specielt her coronaen har jo uden tvivl sat en kæppe i hjulet for rigtig mange aktiviteter. Men vi snakker om lidt tidligere, Pernille, at det simpelthen har stadig fungeret, men i de her bobler. Jamen, vi hører jo til på Fredbygård. Fredbygård er hjemsted for Græsted Veterantræf. Vi elsker Fredbygård, det her vi hører til. Og det betyder, at vi jo faktisk kan... Altså, vi har jo råderet over vores skov. Og det betyder, at den også har kørt om formiddagen. Man har bare gjort det lidt i bobler. Altså, så har der været nogen, der kunne ordne traktor derude. Jamen, så har der været et hold på det. Vi har en herreklub, der kommer faktisk hver torsdag, som egentlig er dem, som render rundt og har den daglige vedligeholdelse af Fredbygård. Og de er i deres egen lille boble, og de har så været heroppe. Så har man jo brugt noget tid på telefonerne, hvor vi kunne snakke sammen. Nogen har faktisk også været hjemme og lave noget, hvor de så ringer op og siger, Pernille, et eller andet. Og så på den måde har vi faktisk kunne fastholde rigtig mange frivillige, fordi det er så stort. Og i virkeligheden også noget af det, som vi hele tiden har tænkt over, det var jo det her med, at så kan nogen være på gården, og nogen kan være her i kernehuset. Kernehuset er jo, altså det der er specielt for kernehuset, det hører jo til jo vores kaffedamer og herrer er der jo også. Og hvis man kigger, så kan man jo se, at de har alt deres tøj. Og her, der kan de så være i alle dagtimerne også, og har faktisk også været her i dagtimerne. Og så kan vi andre rende rundt, eller nogle af de andre rende rundt over på gården og lave noget derovre. Så vi har faktisk kunne formå i virkeligheden at holde gang i en masse fællesskaber. Og det er jo dybest set det, som... Altså, der er 2 ting, der er rigtig vigtige i det her. Ikke? Det er jo fællesskaberne og den her kæmpe oplevelse, som man laver. Ikke? Og jeg tror jo, fællesskaber om noget blev udfordret under coronaen for alle. Men det gør bare i virkeligheden, at vi har måttet tænke kreativt anderledes. Og det synes jeg egentlig, vi lykkes meget godt med. Og jeg vil lige sige, at de frivillige lykkes rigtig godt med det, fordi de er jo sindssygt dygtige. Ja. Ingen tvivl om det. Der har jo hængt en tåge af håndsprit og sæbe over gården her i hele coronaperioden. Og simpelthen for altså, frygten for, at nogen skulle blive smittet her, vil ikke være til at bære. Og det tror vi faktisk har lykkes, at det har været dem, der har tiltusket sig smitten, har gjort det uden bys. Så det er vi lidt stolt over, kan man sige. Men ja, vi har jo måttet følge med i medier og deslige, hvad restriktioner og regler har været, og agere ud fra det. Så får vi lige besøg af en frivillig. Som hurtigt løb igen. Men nu, altså, hvornår var det egentlig, I fik sagt, okay, 2022, der bliver der veterantræf, og det er helt sikkert, vi tør godt satse på det. Hvornår er noget af det, har I sådan måtte løbe ekstra stærkt den her gang i forhold til de andre gange? Vi løber altid stærkt, men da man ligesom begyndte at melde ud politisk, at nu vil man begynde at ophæve restriktioner og deslige, så var vi helt sikre på, at nu skulle der sadles op, fordi nu sker det, og vi får lov endelig. Altså, der var en vild begejstring over hele linjen. Og det måtte vi tage til os, og så var det bare om at komme i gang. Det er jo ikke nogen hemmeligheder, vi har jo været i gang siden sidste træf med at bearbejde og henhente udenlandske udstillere, som vi får besøg af, og de har jo været ligesådan ramt af coronarestriktioner, men begejstringen er jo stor, da meddelelsen går, men nu kan vi rent faktisk lukke op og holde træf igen. Så det er sådan nu, at vores udenlandske udstillere faktisk står i kø for at komme her, og det er jo kun positivt. Ingen tvivl om det. Ja, vi gør, hvad vi kan for at få så mange som muligt med. Hvordan, nu træffet her 2022, er der nogen forskel på det træf, der var i 2019, og så det træf, der kom her i 2022? Er der kommet lidt, der kom, kan man sige nye sager, det var nye gamle sager til træffet?
ja, nye gamle tiltag, men det er nyt i vores regi, og vi prøver jo ligesom at få fundet på nogle nye ting hver år. Og det har vi også gjort i år. Der skal være lidt i posen til nyhederne, og det melder vi også ud løbende frem til træf. Jeg kan blandt andet nævne, at vi får besøg af Hillerød Vægtløfter, som jo er en gammel disciplin i sportens verden. Og vi får et krokethold, der kommer og viser deres kunde, og som krokket ligger jo faktisk meget langt tilbage og har været en olympisk disciplin i historien. Og derfor synes jeg, det kunne være lidt spændende at få det med, og det er jo noget, alle kan være med at deltage i, og de vil sågar vise, hvordan man gør, og hvad det handler om. Så der kommer hele tiden nye tiltag. Vi får en gruppe, der ligger og leger med Skelektrik racerbane, som vi formentlig alle sammen kan huske fra vores barns ben. Den her model racerbane, man byggede op juleaften i alt gavepapiret, og så skulle der ellers køres race. De har så bygget en lidt større af formaten, og kommer og udstiller, og alle kan komme ind og få lov at få en prøvetur. Vi har lavet noget, det havde vi så også med i 19, noget racerbilkørsel på landeveje af det, der hedder Hillclimb, som også kører i veteran ældre biler, altså af de gamle, vi alle sammen kan huske fra rallyløbene dengang. De laver et lukket løb, og det glæder vi os meget til. Det skulle vi, hvis alt lykkes og går vel, så skulle vi gerne kunne streame det og sende det på en skærm inde på pladsen. Hvornår er det Hillclimb, så skal være inde? Det bliver søndag, de kommer til at køre. Det er søndag? Ja, og har bilerne stående inde på pladsen og kører ud på de danske landeveje mellem Græsted og Søborg og kører et racerløb der. Så har vi hele vores musikprogram. Ja. Vi har jo fået de originale kunstnere i år. Ja. Og de danske. Ja, de danske. Halbjørn Friends kommer og spiller. Henning Stærk kommer og spiller. Og Fred Nordbrink kommer. Så det er bare for at nævne nogle af dem. Altså, jeg tænker i hvert fald, at jeg vil opfordre til, at man hele tiden følger med i programmet. Fordi at når vi snakker om, hvad tid eller hvor travlt er det, vi har, så er der jo altså nogle af dine aftaler, som du jo stadigvæk ligger og ruder med. Og der er flere, der melder sig til. Vi kan se inden for eksempel stand, hvad hedder den? Knaller. Ja, altså der er en, de bliver bare ved med at melde til, og vil rigtig gerne. Det er jo igen, også i coronaens tiltag har man jo ikke kunnet komme ud, så de fleste har jo gået hjem og fået sat en ekstra bil og en ekstra knaller i stand, så nu skal der udstilles. Og det gør jo, at det vokser, og det er jo dejligt. Og vi skal nok finde plads til det hele. Ja, det vil jeg tvivl om. Ja. Jeg mener også fordi, at altså, hvor, altså pladsmæssigt, altså hvor meget fylder Græsted Veterantræf efterhånden? Kan der blive ved med at være plads? Vi skal nok finde plads. De fleste ting kan altid flettes ind, eller der kan laves løsninger. Men som det er nu, er vi ikke i problemer med pladsen, men udfordrer det er vi hver år. Og det er jo i at få lavet det, så det bliver et godt træf, hvor man får set mest muligt, kan komme rundt på pladsen. Og vi kan jo godt lide det, som det er, at man ikke skal stå som sild i en tønde, men man kan træde et skridt tilbage og opleve det, man kan huske fra dengang. Men vi fylder meget, ikke? Fordi vi har 36 hektar på eventjorden, som vi jo bruger. Og der kan man faktisk komme og ligge i campingvogn alle 3 dage. Og det er det, jeg siger, at gå ind og kigge. Nostalgikamperne ligger nede på eventpladsen, fordi det er jo en del af en udstilling, og så kan man se deres campingvogn. Og så har vi jo 6 hektar, som hører til på Fredbygård, som... hvor at vi kommer med de almindelige campingvogne, udstillere, som ikke har veterancampingvogne, de kan komme og ligge der. Og det er faktisk meget hyggeligt at være der også. Som sagt har vi jo flyttet vores vogn op allerede. Og jeg ved jo, at udstillerne begynder at komme snart. Og det betyder, at at man jo også får et forhold til alle dem her, der kommer op. Og vi glæder os faktisk rigtig meget til at se, at de alle sammen bare har det godt. Og det næste er jo, at for Nordsjælland, kan man sige, altså de her udstillere kommer faktisk op og holder ferie i Nordsjælland. De tager ud, de har cykler med på deres store blokvogne og hvad de ellers kommer med. Og så drønner de rundt i det danske sommerland. Ikke i det danske sommervejr, ja, det er det jo så også. Men de tager rundt, og så ser de jo, hvad der er heroppe i Nordsjælland. Så man kan sige, på den måde er det jo også gode, at Græsted Veterantræf er her. Så vi får lukket nogle mennesker til at have lyst til at synes, det er fedt at være i Nordsjælland. Ja. Nu kan man også sige, at altså Græsted Veterantræf er jo også er jo gigantisk. Det er jo, jeg tror kun, man kan sige, der er
hvis jeg lige ryster ud af ærmet, musik i lejet, og så er der Græsted Veterantræf. Det er jo nok de eneste to sådan rigtig kæmpe store arrangementer, der er. Er det, giver det lidt kriblen i maven, når man skal i gang og tænke, gør vi det nu godt nok, også i år, eller hvordan? Det er der ingen tvivl om, fordi man kan jo hurtigt høre, hvis der er noget, der ikke er gjort, som det skal være, så skal man nok få det at høre. Den får vi hver år, men det er man bare nødt til at tage ved lære af og prøve at få rettet op til næste gang. Der er altid, altså, det er mennesker, der gør det. Det er frivillig basis, alt. Og der kan ske fejl, ja. Men vi løser det, og tro mig, om ikke vi har haft dilemmaer, som skulle løses i sidste øjeblik. Og det er det, der gør det spændende, synes jeg i hvert fald. Hov, hvad gør vi nu? Vi skal nå i mål, og det gør vi som regel også. Men der er jo ingen tvivl om, at det er sådan lidt din eksamen, ikke? Fordi du har skulle hive op af hatten, du skulle have nye udstillere ind og alle de her ting. Det kalder vi det hver år, nu er det eksamenstid. Ja. Men der er jo heller ingen tvivl om, at vi efter træf altid ligger op til alle frivillige, og vi har sågar også haft det tidligere i U-posten. Kom nu ud med nogle idéer. Fortæl os, hvad synes I som publikum kunne være spændende? En udfordring er jo altid fed, og vi skal nok tage den op. Og jeg tænker, jamen, kom med de idéer, hvis man tænker det anderledes. Fordi som sagt, så lever vi i det her. Så nye øjne er altid spændende. Altså sidste år, tror jeg det var, altså sidste gang vi holdt træf, der havde vi en af vores frivillige, han havde jo nogle sindssygt gode idéer. Jamen så måtte du jo tage bolden op, ikke? Og så kom vi igennem, så vi er faktisk rigtig lydhør for de her nye idéer. Også fordi, at det har vi brug for. Vi arbejder jo rigtig alsidigt, og det gør vi på alle parametre, for faktisk at nå ud til hele børnefamilier, og hvordan får vi i virkeligheden skabt interessen, eller du får skabt interessen, for de her unge mennesker, der skal komme og kigge på veterankøretøjer, hvordan får vi skabt interessen for de unge mennesker, som skal komme og være med på stumpemarkedet, eller krammermarkedet, eller hvad de nu skal, ikke? Så det er jo din eksamen. Ja, det kan man jo sige, at jeg plejer at måle det på telefonen. Er der ikke så meget aktivitet under træf, så må det være, fordi der altid kører, som det skal. Er telefonen rødglødende, så er der sgu nok noget, jeg har glemt. Så det er en meget godt parameter at bruge under træf. Ja, nu den her med nye idéer. Jeg kan også huske, at jeg vendte den faktisk med jer i 2019. Ja. Der kan blive nemlig spurgt om, hvorfor er der ikke flyvemaskiner til Græsted Veterantræf? Jeg kan også huske, der var en rent praktisk årsag til det. Og det er noget med nogle luftledninger. Ja, altså det gode er... Hvordan går det med dem? Jamen, vi har jo, altså, der er blevet rettet henvendelse til Fredbygård, altså til fonden, som jo sidder på Fredbygård, og de bliver startet med at lægge dem ned. August måned skulle de gerne komme. Og så er det jo nye tanker, der skal i gang. Ja, så skal Jørgen i gang med at tænke igen. Ja, så skal vi have fundet processen til at få lavet et stykke græs, vi kan lande og lette på, hvis det kan lade sig gøre. Og det er sådan, at vi sætter ikke noget i værk, uden at alle vores sikkerhedsforanstaltninger bliver overholdt og sat i gang. Vi har sågar nogen, der har kommet med noget, hvor vi simpelthen har sagt, det der, det skal vi ikke have på. Du må gerne komme og udstille det, men det skal ikke ske på træf. Vi skal ikke have nogen ulykker, hvis vi kan undgå det. Så det går vi rigtig meget op i, at vi ikke er ude i noget, der er risikofyldt på den måde. Derfor skal alle vores ting også være i orden, før vi åbner for en eventuel lille flyvemaskine, der kunne komme ind og lande på træf. Det kunne være helt fantastisk. Det kunne være rigtig godt. Ja, det kunne være rigtig godt. Men hvornår er det egentlig helt præcist, at startskuddet det går? Startskuddet går lørdag den... den 4. til 6. juni. Og vi åbner dørene kl. 10 og kl. 12. Er der åbningstale, og det er som altid faktisk vores borgmester, og i år er det jo Bent Hansen, som er borgmester. Og det glæder vi os faktisk rigtig meget til, at han kommer. Ja. Hvordan det kommer til at foregå, det har vi nogen, der tager sig af. Og vi starter med at lave et lille optog hen over pladsen, hvor de største delen af vores grupper bliver repræsenteret, for ligesom at give en lille appetizer på, hvad der kommer til at ske under træf. Og spændingen er hver år, hvad skal borgmesteren køre i? Og det lukker vi ikke op for endnu. Det er stadigvæk en hemmelighed. Men det glæder vi os i hvert fald til at se. Man kan jo sige, at noget af det, vi har, det er jo racerbiler, det er tanks,
kampvogne, det er alt muligt. Der er jo mange spændende ting på vores jord. Ja. Der er knaller der. Ja. Der er, hvad var det, vi var ude hen forleden? Sådan en bil. Sæbekassebil. Ja. Så muligheden er mange. Ja. Jamen, vi glæder os i hvert fald til at se med på den del også, fordi der er ingen tvivl om, at TV Nordkysten kommer ud og kigger med til træffet, det er helt sikkert. Vi i hvert fald ønsker et rigtig godt træf her i 2022, og kan man godt tælle os at sige velkommen tilbage. Tak. Tak for at I er velkommen. Ja, tak.